fik hende! Jeg fik hende! Så du det? Perfekt skud! Perfekt skud! Hun er min! Min alene! Hold fast, de to. Nu går det løs! Bianca! Bernard! Den irriterende knægt. Jeg skaffer ham af vejen for evigt. Hjælp! Min fod glider! Cody! Rør dig ikke! Der er hun, Joanna. Se hende lige. Se, hvor stor hun er. Den mest sjældne fugl i verden. Den fugl skal gøre mig rig. Styrtende. Jeg fik, hvad jeg ville. Så, hvad vil Joanna nu have? Vil hun sørge for, at den fugl forbliver sjældent? Hvad med nogle kæmpe store, dejlige, lune, friske ørneæg? Vil du have dem? Hvad? Vil du have dem? Ha! Tag dem så! Nej! Lad være! Jamen, hvad med dog i vejen, Joanna?